Hej og velkommen til Simple One, hvor jeg her har fat i et 18 Tom & China fra Anatolians Dry Series. Det er forholdsvis en ny model på shoppen, men en fed model, fordi også til i China-sammenhæng, nu er Dry Series egentlig bare en fed serie, men den har det her sådan lidt crunchy, trashy med, som bare passer godt til China-bækken, så det ikke bliver alt for tonepræget, men har mere noget, eller får noget mere skrald eller et traditionelt kinesisk China-bækken. Lige det her eksemplar, det vejer 1188 gram, har serienummeret A13448, og har jo altså sådan en relativt, jeg vil sige, det er egentlig et fast bækken, men selvfølgelig en lidt blødere kant, og er jo så semidrejet, altså kun lige drejet ned i riller. Jeg prøver lige at sætte det op, og tjekke det lidt mere ud. Jeg skal lige have den her på, så det ikke stikker af. Altså som med China bag, der er der jo den her skarpe lyd, når du rammer kanten. Og lidt mere fyldig, når du går ned og spiller. Ikke bare på krumning, men på selve det brede stykke her. Så der får du noget mere bund ud af det. Det er også i China, der er relativt nemt at dæmpe med hånden. Så du måske kan høre, kan der godt være en lille smule tonal overhæng. Men altså, i kampen med sæde og så videre. Du kan købe præcis det her China på 18 tommer på Simple One. Her ruller lige en demo af det.